Så. Velkommen til den 15. Velkommen. Straffen i dag er, som min kone tit siger til mig, hop i havnen. Så siger hun ikke, at du er bad. Du stinker. Jamen det er jo... Børst dine tænder. Du lugter jo det. Det er jo så to. Forklæbet det hår. Jo, hun siger mig ikke det. Hvorfor er der ikke bare, jeg har været med at sidde og game hele natten? Samme ting, du også hører. Havvand. Hav. Temperatur. Brejning. Vind. Vand. Havtemp. 3 grader. Det er godt frisk bad. Et havnebad. Ikke så lækkert bad i havnen, er det? Det er meget beskidt. Det er helt lidt frosset, ikke? Godt, mellempunkt. Og nu får du de der gølfinger op dernede fra. Nu skal du ikke... Ej! Lav du lige en joker i bunden? Du ligger lige joker nede. Nej, hvorfor så? Det er da bare heldigt, hvis jeg får en jokker. Frem, op med bunken. Fordi du er de listige gølfinger, de skal ikke i gang igen. Tryllegøller. 1, 2, 60. Frisk bad. Let's go. Frisk bad. Ej! Okay, for det fedt, mand. Fedt! Og som den gode kammerat, du er, så hopper du med, fordi du trænger det. Ja, det er en fælles straf. Træk et kort til. Hvis du vinder den, så hopper jeg med. Du får nogle chance mere. Du skal ikke trække ned. Skal jeg med dig i vandet? Det tror jeg nok ikke, jeg skal! Nej, det var det her kort jo. Ikke seriøst. Det var det. Jeg skal nok komme med. Nå, vi skal i havnen. Let's go. Fuck, jeg gider det lort her. Kæftede med det stormer. Jeg falder søst ned i vandet, og så fryser jeg bare til. Lille fossil. Synker til bunds. Giv finde mig om 1000 år. Og vi kunne have lavet på kurven fra lige der. Fat! Hold op, breathing teknik. Det var meget lækker. Min pande er helt frossen. Hun kan jo være dø. Jeg tror, at du vil dø. Han glider på stenene, så kan han lade ryggen ind i pælen. Er du okay? Er du okay? Men der var muskler og blod og bryg nu. Jack! Hvor er jeg flyet væk? Jeg var understrømmende, bare tager mig. Nej, jeg kommer ikke igen. Det kan du mærke dig. Jeg var klar til at sige farvel til dig. Ja, du kunne godt se. Jeg kunne ikke lige bare give mig en arm eller eller andet. Ja, jeg skulle give et lort igen. Det er koldt. Det kan anbefales. Du er ret. Vi skulle have chili-shot med nu. Chili-shot.